Hvad så, Nanne? Goddag. Jeg laver snebånd her. Det er noget rigtig godt sne til det. Nej, vent lidt. Jeg tror lige, at vi prøver at køre noget i. I was walking down the street, concentrating on trucking right. I heard a dark voice beside of me, and I looked up in a state of fright. I saw four faces, one man, one brother from the gutter. Looked me up and Ja, og det ser ud som om, vi er på benene igen. Nu går det bare derud af, nu får man bare se, hvor længe de klarer den. Men må ikke det går. God tur. Ja, det går jo godt. Nej, så gik det galt igen. Sikke noget. Nå. Er jeg okay? Ja, det var vist bare sjovt. Op igen med jer. Og videre. Sådan, ja. Op på benene igen. Hey, pas på. Hey, hvad laver du, mand? Det var da helt utroligt. Se dig dog for, mand. Nå. Nu skal vi altså videre. Kør ordentligt, ikke? Det er nok bedst, ja. Nej. Så. Nu skal vi altså have lidt fart på, her hvor det går ned ad bakke. Sådan, ja. Øj, hvor det går. Fra side til side. Pas frem der. Ja, det er godt. Udenover. Det var tæt på. Her går det stærkt. Og vi sætter farten op. Kom så, Bertram. Kom. Nej, undskyld. Det var ikke så godt. Det var faktisk ikke særlig godt. Nå. Håber han klarer den. Nå. Det gjorde han vist. Der har vi ham. Er det ham? Nej. Jo. Deroppe, helt op. Skal vi bare se. Det er han. Flot stil. Flot stil. Pas på. Det går stærkt nu. Og der vinkes. Hej. Udmærket, Bertram. Udmærket. Ja. Og her. Er det Bertram igen? Det tror jeg, men sanden. Det er den stejle bakke. Det er bare med at komme godt ud i ploven der. Sådan, ja. Der er godt nok langt ned. Og der er fart på. Ja, det klarede han jo i flot stil. Det må jeg sige. Glimrende. Godt gået, min kammerat. Se den der. Må jeg se den? Far.